Ja, jeg står her med Odenses assisterende træner, Mads Truge. Og Mads, nu går turen til Vojens, og så er der en lille pause på grund af landsholdet. Hvad synes du om kampen indtil nu? Jamen ja, vi er ganske godt tilfredse med den måde, sæsonen er skrevet frem for os på. Vi har taget en masse gode point her på det seneste og ind i en god stime, så vi er tilfredse. Alle kampene på nær de to mod Herlev, de er blevet vundet med maks 2, og 9 af de 10 sidste kampe har I vundet. Hvad betyder det, at kampen er så tæt? Jamen det er, man ved, at det er de små fejl, der kan afgøre en kamp, så man skal være opmærksom hele tiden og prøve at minimere fejlene. Og det har vi været dygtige til, synes jeg. Og så gør det jo også spændende, at kampen er så tæt. Nu i går, der var I i Rødovre, og nu her om lidt, så går turen til Vojens. Hvad betyder det at spille sådan to kampe på to dage i fremmede haller? Jo, men det er selvfølgelig hårdt for spillerne, og det er klart, men det er jo ens for begge hold. Vojens eller Sønderjyske var i Herning i går, så det er jo ens for begge hold, og de er godt trænet, spillerne, så det kan de godt klare, men det er selvfølgelig, kan man godt mærke det i kroppen. Og nu efter landsholdspausen og et par enkelte kampe, så står den på europæisk ishockey her i Odense. Hvad betyder det for Odense at skal spille det her europæiske? Jo, men det er klart, det betyder rigtig meget. Det er noget, vi glæder os til, og vi håber at kan gøre en god figur her på hjemmebane. Vi har fået kampen her på hjemmebane, så det betyder rigtig meget for os, og vi håber, der kommer en masse fans og støtter os. Nu et af holdene, det blev Nottingham, der lige kom med i den sidste runde frem for et lettisk hold. Hvad betyder det, at der kommer et engelsk hold frem for et lettisk hold? Var det noget, I fulgte meget spændende med på? Ja, det var det, fordi vi ville gerne have et engelsk hold. Vi ved godt, de kommer sikkert med, eller det ved jeg, de gør med en masse kanadier og sådan noget, ikke? Men forhåbentlig også en masse tilskuere. Og det er jo sådan nogle engelske fans, de er jo med til at sætte ekstra kolorit på det hele, så det var vi glade for, at det blev et engelsk hold. Godt, men i hvert fald held og lykke med det, og held og lykke med kampen i Vojens. Tak skal du have.